You are beautiful. Ja, vi glæder os rigtig meget til at skulle både have sang og en lille udstilling her en gang i foråret, når forhåbentlig coronatiden er overstået. Det bliver fantastisk at have Pearl her i huset sammen med min skulptur. Så tænker jeg også, at Pearl hun symboliserer også meget af det, jeg arbejder med i min bronzeskulptur. Det feminine, det stærke, men også en masse andre ting, som alle kvinder selvfølgelig har i sig. Og så tænker jeg, at hun har den der elegance og lækkerhed, som vil stå i stærk kontrast til de rammer, vi har hernede. Så det bliver bare magisk. Jeg glæder mig. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi kan udveksle hinandens verdener og gøre kunsten til noget større. Det, det betyder for mig i forbindelse med det her samarbejde med Line, det er simpelthen den aarhusianske del af mig. Aarhus er en by, som jeg har boet længst i Danmark. Og at kunne samarbejde med kunstnere herfra, og kunne vende tilbage til byen, uanset hvor jeg bor hen i verden, det er bare skønt, det er en berigelse, og det er også derfor, det passer rigtig meget ind i Fragments of My Soul, fordi Aarhus er stadigvæk en Fragment of My Soul på et eller andet måde. Og Fragments of My Soul handler om mig som menneske, som prøver at samle mig selv, fordi det er en berigelse for mig at kunne forbinde mig med forskellige mennesker. Jeg har mange sider af mig selv, i det at jeg kommer fra et multikulturelt baggrund, hvor jeg er blandet af mange ting. Jeg jo kommer fra en kultur i Afrika, hvor kvinderne de står sammen. Så for mig det ligger virkelig, virkelig meget i min DNA at hjælpe hinanden som kvinde. Og inde i den kunstneriske verden, så synes jeg også, at det er skønt som kvinde at virkelig udveksle den der feminine energi, som kommer ud på forskellige måder. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt at lave et fælles projekt. Og vi har jo de her fantastiske omgivelser hernede, hvor vi har haft rigtig, rigtig mange koncerter igennem årene. Og der er en fantastisk akustik, og vi vil gerne bruge vores atelier noget mere og få mange gæster i huset. Min kunstneriske fremtid i Aarhus, den ser vel anderledes og spændende ud. Jeg har jo blandt andet lige lavet Nicoline Koch til Aarhus Øs Nicoline Hus i samarbejde med Brix, og det har været et vildt spændende projekt at komme op i 2,20 meter i bronze. Jeg har været i Italien og støbe hende, og det har været fantastisk. Så det er det, jeg egentlig satser på i fremtiden. Jeg vil gerne lave flere store skulpturer, både til private og virksomheder. Jeg har allerede gang i noget, som jeg ser frem til at starte på. Vi er her på Sydhavnen, Spanien 19B, et af Aarhus' ældste kunstneratelier. Vi er en del kunstnere hernede, både malere, skulptører og andre. Vi skal nu flytte over på bylaget de næste 4 år, hvor vi skal genhuses, for hele det her område skal jo blive Aarhus' kulturelle byområde. Det bliver mega spændende. Jeg glæder mig. You are beautiful.